Det snebær der, det skal stoppe, og det kan kun gå for langsomt. Så er vloggen på vej op. Den når op til tiden, selvom jeg sov lidt længe i dag. Det var lidt dumt. Oh, det er sne! Jeg går snart amok over det. Der blev ved med sne. Den er med sne over huset snart. Altså, hold kæft noget lort. Nå. Men jeg vil hoppe i bad nu. Jeg lugter og knuger nemlig. Så jeg vil hoppe i bad. Og så ser vi lige på, hvad vi skal derfra. Lige det var slow motion, det der. Det var der overhovedet ikke. Jeg vil hoppe i bad nu. Jeg kan ikke lave noget slow motion over det. Jeg går bare i bad, fordi jeg skal fucking stinke af røv. Godt. Her, vi ses lige med. Nå, min mor, hun er taget ud til min morfar. Mormor der, de skulle lige fikse noget. Det var noget fødselsdag, der skal holde snart, så der skulle fikse noget. Så ikke der resonate endnu mere. I don't org my life anymore with all that snow. Hun er taget derover, så jeg skal selv stå for maden i dag. Og det ved vi godt, hvad alle sammen betyder. Det er, at min rigtig gode ven, han lige kommer forbi. Ja, med noget mad. Så han skulle på besøg, og fik sgu lige en faxe kondi med. Jeg tror, det fik det tog så lang tid, men han er altid sådan en god kammerat, min gode ven der. Åh, der skete ikke en skide dag rigtig heller. Jeg har fået redigeret, der kommer en spørg Kasper video op i dag faktisk, når den her video den er kommet op, så går der lige en lille halv time, og så kan I gå ind og se den. Så gå ind og spørg Kasper, når I ser den her video her, for der er kommet en ny video op, og så kan I hygge med den. Den har jeg fået redigeret, jeg har fået redigeret videre på den serie der, og så har jeg fået redigeret to videoer til Benjamin. Jeg har ikke fået redigeret, jo jeg har fået redigeret vloggen, og det var det første jeg gjorde, jeg har redigeret 5 videoer i dag. Så derfor kan det godt være, at I tænker, Kasper, du ved jo ikke, hvad fuck laver du, mand? Så du bare, jeg laver ikke andet end at sidde og redigere lige for tiden. Og jeg bliver altså også sindssyg af det, fordi jeg har mange ting, jeg ellers vil se til udover det, men jeg skal lige, ja, jeg koger lidt for tiden lige nu med alt det der. Jeg må lige prioritere min tid, eller min tid på nogle, finde ud af, hvordan jeg gør det bedre. Men tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Lad os se, om der sker noget spændende i morgen. Men jeg håber alligevel noget at se med. Jeg har ikke så meget ellers at snakke om i dag. Jeg vil egentlig bare i seng. Klokken er 1:30. Så jeg prøver at se, om jeg kan komme i seng før 2:00 i dag. Det kan jeg nok godt, hvis jeg går ind og putter mig nu. Så det gør jeg nu. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej hej.